We also realized that first we shape the buildings, but then the buildings shape us. This is the way we teach our students not to do architecture. En ny tanke som vi kan plocka med oss från det här seminariet. Så de vägrar att bygga någonting som går mot ett välbyggt finskt trähus. Vårt Helsingfors, det är temat för det seminarium som HBL ordnar. Talare är bland andra den världskända professorn i arkitektur från Danmark, Jan Gehl. Är Helsingfors en stad som är byggd utgående från invånarnas behov, eller är det trafikplanerarna och bilismen som styr? Vad har du för bild av Helsingfors? Jeg er helt opmærksom på nogle fantastiske kvaliteter ved Helsingfors. Den er jo sydvendt, og den har jo havnen, og der ligger nogle dejlige rum, esplanaden ned mod havnen. Havnekajen med markedet er jo også et fint sted. Og selve Storkirken og trappen osv., det er jo meget monumentalt og ikke så forfærdeligt menneskeorienteret. Jeg oplever virkelig, at trafikingeniørerne reagerer heroppe på gaden. Og det har de gjort mange år. Det er min oplevelse. Og derfor kunne jeg jo godt forestille mig, at det kunne være fint med et større indslag af det, vi kalder humanistisk stadsplanering, at menneskeorienteret stadsplanering, som opvejning mod de teknokratiske discipliner. Det mest centrale, jeg vil kunne sige, er, at jeg håber, at Helsingfors løbende undersøger, hvordan stadslivet former sig, således at man har dokumentation for livet i byen, som kan indgå i planeringen på lige fod med dokumentationen for trafikkens udvikling og økonomiens udvikling og andre ting.